Der er der masser, der gerne vil have en lejlighed. Men der er jo ikke noget. Det gør ikke noget, når jeg tager sådan en dyr lejlighed, som jeg engang blev tilbudt og fik. Jo. Det kan jeg jo ikke komme til at betale. Jo. Der er jo 4-25 års ventetid, så det gør man ikke. Og det er uanset, om du er enig mor eller gravid, eller hvad du er. Altså, jeg har sagt, at når jeg er født, at mig og min lille pige, vi skal på kvindehjem, tror jeg, det var. Det er problemer, specielt her i Storkøbenhavn, fordi det koster spidsen af jet, ja. Der er mange, der ser det som den eneste udvej. Umiddelbart er Copenhagen Camping i Dragør en helt almindelig campingplads med hoppeborg, minigolf og familie på ferie. Men for flere end 150 danskere er den mere end det. Campingpladsen er deres hjem, og campingvognen er det sted, hvor der holdes sidste skoledag og fejres jul. Vi sad 7 mennesker her i teltet i juleaften. Og der var det hele, som man ville lave til sådan både and og steg og almindelige kartofler og sovs og brune kartofler og risalamande og rødkål. Jeg arbejder nede på et syge- og plejehjem nede i Dragør. Det hedder det faktisk ikke mere, det hedder omsorgscenter. Det lyder pænere for de ældre mennesker og sådan noget der. Jeg er rengøringsvikar, så jeg kører afsted, når klokken er 4:30 om morgenen. Starter på en skole og er 2,5 time. Og så kører jeg så bagefter videre til plejehjem, der ligger hernede i byen. Der er 4 timer. Da Erik og Jean slog bommen til campingpladsen op for 10 år siden, havde de forestillet sig en sæson fra maj til september. Men så begyndte det at komme lige så stille, at folk ikke havde noget sted at bo. Det er jo alle de der flygtninge og sådan noget, de får lejlighederne. Alle de huse, vi har herinde af, det er jo stort set flygtninge, der bor i dem jo. Som kommunen betaler for. Hvis vi ikke har fundet noget sted endda, så vil jeg jo gerne have, at det her herude, det skal være brugeligt, ikke? Ja. Og man kan være her, og der kan være en lille baby, der ikke fryser til. Hvis det bliver aktuelt for Rosie at få lagt gulv i forteltet, så skal hun ikke bekymre sig om, hvordan det skal gøres. Ja, det gælder om at hjælpe hinanden jo. Vi er jo sådan en lille familie herude jo. Jamen altså her, der er det jo meget mere. Folk er jo meget mere åbne og imødekommende. Imødekommenheden er til gengæld ikke særlig stor i de nye andelshaver på den anden side hegnet. For når familierne fra Indre København og Frederiksberg skal slappe af fra det travle byliv, så kan det være en irriterende torn i øjet at have en campingplads som nabo. Brevene fra kommunen, fra Miljøstyrelsen, angående haveforeningen. Hende der med sævebanen? Ja. Ja. Hvor er den? Nej, det er sgu kaninerne. Det er kaninerne. Det var det, de klagede over kaninerne. Først var det kaninerne, det er 2 forskellige sager. Fordi de løb over til dem og spiste deres grøntsager. Ja, det var ikke det værste. Det værste var jo, at de gravede ind under hytterne. Og der har man jo først set til, at sådan et hus, der forsvinder ned i et stort jordfaldshul, tror jeg, det hedder. Men de må være meget velopdragende, de kaniner, fordi vores hytter står derude nu. Og der er mange kaniner ind under. 22 hytter. Ja. Ja. Vil naboerne i haveforeningen få medhold i deres klager over campingpladsens børn og kaniner? Finder Rosie en lejlighed, før hun nedkommer, eller skal hun have fat i guldlæggerne? Og må Dean og Erik udvide campingpladsen for at få plads til flere boligløse københavnere? Få svar på disse og mange andre spørgsmål, når vi over et halvt år og 6 episoder følger livet og fejrer jul og nytår hos fastlæggerne på Copenhagen Camping.